Goddag. Okay, så er vi endelig nået til dry docking. Jeg vil faktisk sige, at det er en af de allersværeste missioner, der er i GTA. The Los Santos Connection er den sværeste, den vi klarede i vores tidligere video. Men jeg vil sige, at den er kommet an på en klar anden plads. Missionen har to steps. Step 1 er, at vi skal infiltrere Mary Withers base, og vi skal hacke deres penge, eller cracke deres pengeskab. Når det så er gjort, får vi besked på, at vi skal stjæle en båd. Jeg ved ikke, om det er en specifik båd, eller at vi bare skal væk i en båd, men så skal vi i hvert fald herned, og så tage en båd. Sekundet vi sætter os i båden, vil en attack-helikopter og to både komme efter os. Grunden til missionen er svær, er fordi der er fucking mange Meriwether soldater. Og hvis du ikke arbejder sammen med din partner, eller hvor mange man nu er, man kan være op til 6 i missionen, så går det galt. Missionen er umulig at solo, fordi at der kommer ikke uendeligt, men der kommer rigtig, rigtig mange Meriwether soldater. Og man vil basically dø inden. Hvis der er tips til god forberedelse, så brug altid en MG. Det er et lækkert våben. Den har kæmpe magasin, den dræber hurtigt, den er effektiv. Jeg kan dermed anbefale minigun, men I skal jo være level 100 plus eller sådan noget for at få den. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg købte den. Det er nogle år siden. Når helikopteren kommer, så anbefaler jeg at tage en homing launcher. Det er varmesøgende bazooka. Det er et hurtigt kill. Hvad mindre man giver høj level nok til den? Jeg vil faktisk sige, at bazookaen er bedre stadigvæk, fordi minigun, der skal du ramme rigtigt. Bazookaen dræber lige meget hvad. I kan se, at jeg skyder ikke, men den er fjernstyret nu. Eller varmesøgende, tror jeg det hedder. Yes, men lad os klare missionen, Mathias. Det skal være let, så længe vi arbejder sammen. Gør det ordentligt. Jeg hacker pengeskabet, så I kan se på videoen, hvordan I selv vil gøre det. Det er jo lidt noget lort, hvis I sidder og ser en guide, så er Mathias, der gør det, så I kan se, hvad man gør. Men, jeg skal gøre noget, Mathias. Bare lige, hvis man er sløv, ligesom jeg er, så bare gør sådan her. Hey! Mathias! Nå, det er også den måde at gøre det på. Yes. Det er, hvis I går hardstyle ligesom os, så gør man bare sådan her. Det er bare die hard, det her. Kom, Mathias. Hvor er han henne? Jeg kan se, der er han. Jeg har så aldrig oplevet, at vi har sat ild til gulvet før, Mathias. Det er noget nyt. Det behøver I så heller ikke gøre. Det vil nok være lettere, at I ikke sætter ild til bygningen. Mathias, er du fri bane? Vi tager lige ham her. Der er en, der er på vej op nu. Godt, Mathias. Okay, pengeskab er egentlig rimelig let at hack. Du trykker basically på den. Så kører du, kan enten starte højre eller venstre. Jeg starter altid højre. Så kører du egentlig bare så hurtigt du kan, sådan her, indtil du finder den, at den begynder at ryste. Nå, jeg kommer ikke til at gøre det for hurtigt. Okay, så start med at være forsigtig. Så kører I lige så stille bare rundt. Til I finder det rigtige tal, og det vil sige et lille klik, eller hvis I spiller på PlayStation, vil jeres controller ryste. Hvis I er på PC, så vil den begynde at gøre det her. Så kører I lige så stille til venstre. Og stopper sekundet, den ryster. Perfekt. Og så kører I til højre igen. Meget forsigtigt, vi gider ikke starte forfra. Perfekt. Og som jeg ser, vi er nået til step 2 nu, eller wave 2. Vi skal ned og stjæle båden. Kom, Mathias, vi er færdige herinde. Der er en person tilbage, jeg skyder. Okay. Et trick jeg har, jeg personligt gør hver gang, det er, at jeg tager min sniper, og så stiller jeg mig simpelthen herop, og så tager jeg dem med min sniper på lang afstand. Det kan godt være et problem, hvis man kommer derned, og der så er så mange soldater. Det er rimelig svært at klare. Det var det meget, der lavede en sniper-fail der. Bliver vi taget bagfra nu, eller hvad? Ja, der var en bagfra. Der er stadig nogen dernede, men som I kan se, man vil normalt dø, hvis du hopper ned der. Så endnu et trick. Hvis I skal hurtigere sted, så hop ned på den her klods først. Og så herefter herned. Det sparer jeg for en masse liv. Hvis jeg har fuld liv, kan I godt overleve et fald her, men det vil være, det er noget lort for jer bagefter. Oh shit. Spørg Mathias. Du må være hurtigere, Mathias.
Eller Saitom. Saitom 15. Jeg vil automatisk aktivere, som I kan se, der er ikke kommet noget ind. Nå, det var mig, der lavede en fejl her. Ups, kom nu. Op, op med dig. Er du op? Ja, Mathias, du kan bare hoppe i båden. Sekundet, der er en, der sætter sig på eller førersædet i båden. Lad nu være. Så vil båden og helikopteren komme efter os. Så det vil sige, at... Nå. Nå, der kommer en bagfra, jeg tager ham lige. Ja, tager ham lige hurtigt. Jeg hopper op i båden. Okay, er du klar? Nej, lad nu være. Jeg er klar, Mathias. Nu. Ja, men ikke nu, Mathias. Du må lige vente. Jamen, jeg har sat mig op. Perfekt. Som I kan se, i sekundet der er en, der sætter sig her, så vil helikopterne og bådene komme rimelig hurtigt. Tag bådene, tag bådene først, tag bådene først. Sådan der, jeg har skudt helikopteren ned. Okay, så tag bådene hurtigt. Eller har jeg, what the fuck? Ja, den støtter ned. Yes! Man skal bare passe rimelig meget på her. Som I kan se, det gik ikke så godt. Det er så nu, jeg vil anbefale, at I har en minigun, ikke? Nej! Ja, men du kan godt tage båden selv, ikke Mathias? Jo, tror jeg. Eller så stop båden. Et godt tip, hvis I ender med at være... Nå, hej, jeg kan bare... Jamen, det er fint nok, jeg kom til at skyde ham, der styrte båden. Det gik sådan forholdsvis 90% rigtigt. Det var ikke lige meningen, at jeg skulle være død, men shit happens. Mathias kan kort sagt sejle, og så ind i bugten, og så er den klaret. Der kommer ikke mere, så missionen er officielt klaret. Mathias, er det noget, du vil sige? Jeg lader videoen køre, til vi er derhenne, fordi vi vil gerne have et confirm på, missionen er klaret. Og jeg vil gerne lige vise payoutet. Ja, ja. Du må lige sige, om jeg sejler den rigtige vej. Ja, jeg tjekker kortet. Det er også en god idé at kommunikere med en det er en god idé at kommunikere. Nå, jeg kan ikke tage kortet, Mathias. Jeg er død. Hvis jeg prøver at tage kortet frem, beder dem om at leave missionen. Eller spørger dem i hvad. Det er en god idé at kommunikere med din ven. Jeg hader virkelig at spille med folk, hvor det er en eller anden russer eller en eller anden fucked up person, der ikke svarer eller bare lever efter, han er joinet. Kort sagt, GTA er sjovt med venner, men det er alle spil jo. Eller hvis de ikke kan finde ud af at spille spillet ordentligt. Ja, jeg har sådan en ting med mig selv, aldrig spil med nogen, der er under level 50. Det kan godt være forkert, fordi jeg er selv level op igen. Jeg kunne ikke overføre min karakter fra PS4 til computer. Så jeg har spillet næsten 200 nu på et par måneder. Jeg har spillet for meget GTA. Så bare fordi man laver det level, er man ikke retard. Det kan godt være en, der bare har en ny account. Men jeg har stadig en om, ikke spil med en under 50. Det plejer tit at være nybegyndere. Ellers har jeg ikke de andre tips. Tag nogle YouTube guides, ligesom den her. Hvordan man nu klarer missionen, hvis det er for besværligt. Det skulle være lige til. Men jeg regner med, at Mathias og jeg, eller Saitom og Red her, vi vil lave en guide på stort set alle missioner i spillet. Men vi tager de sværeste her først. Og det her, det er top missioner. Der er ikke nogen, der er sværere end dem her. Ja, det er nok det, ikke Mathias? Er der andet, du vil sige? Næh, ikke som sådan. Nå. Men jeg er glad for jer, der har set med. I må like og subscribe. Hvis I ikke kunne lide videoen, så lige ved dislike. Skriv en kommentar, hvis I kunne have bedre. I må for guds skyld også gerne kommentere, om det er en fed video, hvis det hjælper. Hvis I har lyst til at spille. Vi er åbne for at spille med fans. Det gør ikke noget. Men tak fordi I så med. Og jeg vil så ikke sige mere. 100 likes. Ja, giv os likes, like hvis I kan lide det, dislike hvis I ikke kan. Argumentere hvorfor jeg disliket, jeg hader folk der disliket uden at sige hvad problemet var. Yes. Du, I fortsætter bare. Ja, undskyld Mathias, du fortsætter bare, vil jeg sige. Ja, jeg er snart over ved waypointet. Yes.
Perfekt. Så tjente vi, lad os se, du må ikke sige det, Mathias. 18.220, det er et udmærket betaling. Det er sgu i orden. Jamen tak fordi I så med. Vi laver flere guides i dag. I kan bare se dem, når I har lyst. Ups, jeg kom lige til at dislike. Det var ikke så godt. Nå, ja, fuck det. You know one. Yes, men tak fordi I så med. Vi ses. Åh, jeg må have det godt.